jeg er meget positivt overrasket. Jeg synes, den er mega sjov og virkelig, virkelig flot scenografi. Der er lidt blanding af opera og lidt skuespil og lidt, ja, også det komiske i det. Jeg synes, det er en god kombination af det hele. Jeg synes, det er helt fantastisk, og jeg synes, det er en spændende nytænkning, der er kommet ind i forestillingen. Så vi er vildt begejstrede. Og så er det dejlige, ironien fra Price, den skinner godt igennem jo. Ja. Helt klart igennem. Altså, det er jo et skuespil på højt plan. Jeg synes virkelig, det er underholdende.